Så er jeg nået til dag 7, og nu er det ved at være rigtig hårdt, synes jeg. Jeg er super træt. Jeg ser sikkert også rigtig træt ud. Jeg har faktisk sovet 9,5 timer i nat, men alligevel så er jeg fuldstændig færdig. Det er også begyndt at gøre ondt i mine led. Lidt som vokseværk, men jeg tvivler lidt på, at det er vokseværk. Det er jeg vist kommet over for længst. Ellers så, det der er det værste, det er faktisk, at jeg arbejder rigtig langsomt heroppe. Min hukommelse, den svigter mig, og jeg har rigtig svært ved at koncentrere mig. Og så kan jeg bare mærke, at jeg er blevet dummere på en måde. Altså, jeg tager længere tid om at opfatte ting, og det er jo sådan rimelig mærkbart og rimelig irriterende, når man er i gang med et eksamensprojekt, men nu holder jeg fast ved det her og har besluttet mig for, at det er sådan her, det skal være. Og så må jeg jo bare holde ved. Ellers så det sociale begynder at ramme mig ret meget nu. Jeg skulle have været til julefrokost på fredag og lørdag aften. Jeg har været nødt til at aflyse begge dele, fordi at det foregår på restauranter, hvor der er en fast menu, og jeg kan ikke rigtig lave om på noget. Jeg kan jo heller ikke rigtig tage min egen mad med, når det nu foregår ude i byen. Så jeg har været nødt til at melde fra, og det er jeg lidt træt af, men der er jo ikke noget at gøre ved det. Sådan er det, når jeg lever på den her måde.